vi har New Zealand, og det er med Tui og Aske. Så har vi vores problemstilling. Den hedder, hvorfor er New Zealands betalingsbalance løbende poster været i minus i hele den tid, store mængder, og hvilke konsekvenser kan det have? Så har vi de 5 delmål, hvor vi så dykker ned i de mest interessante dele. For eksempel inflationen kan man se er meget højt op, og det samme med ledigheden er også meget højt op. Hvor vi så har vores current account balance, der ligger hernede, og indtil har været minus. Den har slet ikke været over, hvilket er meget interessant. Så har vi ledighed, og vi sprang ned i nogle specifikke dele. Altså vi har her, dykker vi ned, fordi den er på hele 11%. Her har vi den på cirka en 8%, og her igen over de 6%. Den er meget simpel. Det var under finanskrisen, altså i 2008, hvor vi kan se her, og så steg den markant. Og her tilbage i 1985, det var under... Der mister de deres fastkurs, og det kommer vi også ind på lidt senere. Og hvad skete der så i starten af 1988? Det der skete var, at staten de gik fra et statsstyret økonomi til mere markedsorienteret. Altså det betyder, at staten de solgte mange af dens virksomheder til det offentlige. Det betyder også, at mange af de offentlige job forsvandt bare. De kortede ned og fik det mere effektivt, og det betyder også, at andre virksomheder bare, som var personejet, de også fyrede folk for at gøre det mere effektivt. Yes, så har vi inflationen, som vi kan se, så dykker vi mest af alt ned herover. Herover, det var jo corona, der var her, der så Jordan gik så meget op. Her, der er den på de 16%, og det skyldes simpelthen, at New Zealands dollaren gik fastkurs blev afskaffet, hvilket vil sige, at den devaluerede, og så var der meget usikkerhed på grund af at den devaluerede, og hvilket så gør, at alle de varer, de importerede, var dyrere, fordi at deres konkurrenceevne blev styrket, så der var flere, der købte fra dem, men det var dyrere for dem at købe fra andre lande. Så har vi lidt om betalingsbalancen, og det er så, hvor meget import og eksport de har, og vi kan se, at de har aldrig nogensinde været i plus. Altså, de skylder meget mere fremmedvaluta, end de har. Det kan vi så også se, når vi går videre. Her er der nogle ting over, hvor meget de importerer og de eksporterer. Vi kan se her det er i 2023, tallene er fra. Vi kan se, at i 2023 importerede de 49 billioner newzealandske, imens de eksporterer kun 43. Og hvad skyldes de, at de kun de eksporterer så lidt? Det er en af grundene til, at New Zealand har svært ved at begynde at eksportere meget mere. Det er, at de største eksporteringer er for eksempel concentrated milk, altså mælk, landbrug. Det næste, det er sheep. Så har vi smør, frozen, alt det her, det har noget med kød at gøre, og grønne, kød og mælk og sådan noget. Og en af grundene til, at de ikke kan komme videre i deres eksportering, det er, at man kan ikke bare lige skrue eksporten op med 600.000. Du kan ikke bare lige sige, I skal bare lige producere 600.000 gange mælk. Du kan ikke bare lige få forud af himlen. Tit ved andre maskiner kan man effektivisere dem. Det betyder, at du kan få dem, måske gøre så, at de bruger mindre strøm, men du kan ikke bare lige pludselig skrue op for forne. En ting, de importerer meget, det er fra Japan, det er Kina, og Japan er en af de store, imens Australien også. De køber meget biler og olie, fordi de ikke har de her grundstoffer, som de har brug for til at kunne lave de her ting. Så vi kan se herover, at der største import er refined petroleum, olie. Så kan vi se deres dollar, eller deres newzealandske dollar, deres valuta, er faldet over en længere række af tid. Som vi kan se, så var den 1 New Zealands dollar svaret til 4,48 helt tilbage i 2016, og nu er den så værd 4,20 kinesiske yuan, hvilket vil sige, at den er blevet svækket. Som også gør det for billigere for andre at købe fra dem. Ja, hvilket øger deres konkurrenceevne. Men som gør det dårligt for dem.
Okay.